Det var, det var fordi den havde læst, at den var et pjattedyr. Fordi den er ordblind, så kan den ikke læse pattedyr, så tænker han pjattedyr. Oh my god. Bliver der værre og værre? Ja, det er som man tager det. Nej, det er jeg ikke. Nå. Prøv at se, hvad Kitty gør. Jamen, Kitty, han er også humorforladt. Ja, det du æder mig, hvor kan jeg høre. Nej. Det vil jeg ikke. Vi tager den første. Jeg med tough crowd herude. Ikke godt, Benny. Jeg må fange shotgun. Der er nogen af! Jeg downede ikke. Eller du gjorde det, ved jeg. Fik dem. What? Sagde han. Jeg kunne bare høre nogen. Ligesom jeg skulle til at råbe, der var han der. Hey, Benny, svin. Hvad? Jeg tror, den er godt, vel her. Hvad har du gjort? Nej, du har ikke gjort noget. Det er også okay, Benny. Nej, jeg er så også lidt... Jeg fik lige tår i øjnene der. Nå, fint. Hold lige lidt fast i den her shotgun her lige. Jeg ved ikke, hvad du snakker om, Gitte. Det var da... Den var fucking god. Ude på min arbejde, der har vi ikke andet end fædre næsten. Der er Jobo, og så er der Martin, som ikke er fædre. Resten af de her børn, så de elsker sådan nogle jokes. Vi har en hel bog med dad jokes. Nu har vi fået sådan nogle kort også med dad jokes. Det er lige mig. Ja, fuck den. Jeg må sige, Kitty, jeg er imponeret over, at du har hængt ved så lang tid. Normalt så plejer du bare at sige hej, bye. Gør han det, ved du hvad det er? Hva? Du gør han det. Ja, det vil ikke under nogen. Oh, der er en bystation lige herovre. Der hvor du lige var. Ja, jeg kan. Jeg tager en anden. Svin. What? Synes du, det er svin til mig ret tæt, kan det passe? Ja, overhovedet ikke, Benny. Den... Når du billeder dig selv ind. Vil du have lov til at gå den her gang, eller skal jeg? Gå bare. Den er faktisk godt skjult, den der. Man kan næsten ikke se den, faktisk. Hvis den lander på den der, ikke? Så bliver galt. B. Værsgo. Pancho! Nu har jeg 8 ekstra. Jagt! Skal vi gå derop? Nej. Nå. Hvad fanden? Bare for at sige modsat. Nå. Nej. Svin, Benny. Haha. Det dør jeg. Åh, lad det! Der er blodspor heroppe i forvejen. Bare lige til indenfor. Blodspor? Ja. Fint. Der er blod på væggen. Ja, det er godt. Lige der. Jeg kan ikke se noget. Lidt. Lige her, ikke? Nej, ingenting. Jeg står og kigger på det. Der er kuglehuller, men der er ikke noget blod.
Og enig. Lige der, Kette, der kan vi godt blive enige. Det er da faktisk, at I to har været enige, er det ikke det? Nå, jeg er heller ikke glad ved det. Velkommen til chatrummet, skriver den. Jamen, ja, velkommen til jer tre familiemedlemmer. Det er dejligt at kunne være her. Nå, der lander en derovre, tror jeg. Nej, han er oppe ved siden af. Satans. Oh, tæt på, Benny. Most wanted. Jeg sender ind, han kommer ud. Det tror jeg, han gør nu. Jeg ser en skid på grund af øjen. Nej. Jo, han er der. Han er færdig. Downed. Boom. Det var kraftigt med ham. Han kommer op til os nu. Gerne død ham der. Ups. Han er ude af bygningen igen. Den kræfter mig også. Ligger der også en mand her ved dig? Nej, jeg tror ikke også, det var ham. Satans. Nå, hvad er der, ikke? Der vil jeg sige. Nej. Nej, må være der. Enemy, der dropper ind. Ja, hvad ser jeg? Same. Kan jeg vidste, om det er hans marker? Jeg har noget 34,1 meter væk herfra. Det må fandme være ham. Hvor bist du den? Hallo? Hallo, Motto? Og to brækker. Fuck, man, hvad fanden kunne han ikke dø, det der? Så bare gemmer sig indtil det der, det er færdigt. Det er som de løber nu. Ja, det gør det også. Jeg er også over nu. Ja. En mere. Broken ham. Ej, han løb videre. Han løb derover. Men der, jeg synes ikke, jeg har set hans marker løb forbi. Nej. Det er bare en auto loadout.
Det er vores loadout. Det kan han ikke tage. Det kan du også. Ja. Der er altid spændende et par kasser. Åh. Oh. Nej, det var mig selv. Eller dig. Skyt den derovre. Nå. Nice. Der er ikke noget på heartbeat længere. Ah, lord. Hvorfor for alle. Skal jeg glemme, at jeg har sådan en drink her, der bare står og venter på mig? Jeg lige hoppe ud over det. Nå, fint. Kom bare du. Quick. Kitte, hvad laver du egentlig? Spiller du Overwatch stadigvæk, eller hvad? Eller hvad, eller hvad? Hvad så, eller hvad? To herovre. Competitive. En er downed. Au. Ej, hvor choker jeg bare der, mand. Fuck nu mig. Oh. Nogen, der er tæt på os. Ja, jeg skulle sige. 13 høj. Det kan ikke være dem, vel? Nej. Kom. Ping. Ja, tak. Dammit. Han er downed. Ja, han er også downed. Det var med svin. Det er ikke ondt, det der. Jeg er selv. Jeg har ikke blevet cool og sådan noget, Benny. Så må vi ned i vandovnen. Vi løber ind i huset der. Nope, de er der stadigvæk. Au. Downet en. Skide godt. Hvordan har du skadet mig? Nej. Jeg prøver lige noget. Jeg hopper. Nej, nej. Bare bliv der. Downed. Nice. Han bør bare reset igen for ham. Den anden han står nede der med. Nej, det er fint nok. Åh, oh, tretten er meget, meget, meget høj. Jeg ved så ikke, om det er grund af dig eller hvad. Hvordan? Fik dem. Hvordan? Fede Chris. Så er det lige fede Chris der, eller hvad? Au, Benny. Au. Hvor var det? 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 Der er et eller andet, der eksploderede helt åndssvagt vildt. Var det ikke hen ved dig? Jeg ved det ikke rigtigt. Du har jo sådan en, Med klemmerne er der stadigvæk. Okay, fint. Jeg kører lige ind i min Essence Box. UAV. Ja. Min Essence Box, ja. UAV, ja. Crazy fuck. Hvad ranker du i nu, Benny? Kitte. Jeg fik sådan en red keycard igen, Benny. Kan vi prøve at løbe derovre? Oh. Der er kugler her. Åh, oh, jeg kunne komme ind løbende. Så var dig. Faldskærm. Ja, se mig godt. Nej, jeg skød fandme på sent der.
Bil. Ja. Jeg siger, hvad ranker du i nu, Kette? Prøv at to. Ja! Downed? Ja, vi to. Jeg tog hans body armor. Jeg tror, at vi kan gå efter ham. Så vi kan gå efter ham. Og se, om vi kan lande derovre. Fuck, det er ghost. Yes. Men er du modig? Nå, jeg synes, jeg hørte dig hoppe ned. Det var derfor, jeg hoppede. Nej. Kommer en truck. Kom nu herind. De hopper du tæt på, Benny. Jeg popper ikke. Kom en bil også. Ja. Fuck. Er du med? Ja. Hvad var han på? Vi er 30 meter væk mod southwest. 32. Okay. Han løber ham der. Jeg spørger, de kommer fuck os bagfra. Jeg har sat en claimer der. Okay, skide godt. Øj, det gør jeg nu. Han er down. Bilen er du ikke med. Eliminated. Ja, flot pop der, Chris. Dygtig. Jeg vil godt tænke mig at komme ind og købe noget UAV. Jeg holder op med en lam. Ind og købe noget UAV. Ja, jamen det løber der bare over så. Det kan ikke være svært. Okay, modsat. Hold lige penge ned. Har du alt, hvad du skal bruge? Udenom. Ja. Køber en, popper en, køber en. Yes. Ser ud som om, der lige er blevet købt en fri her. But I could be wrong. Der er nogen, der er meget tæt på os. Bare kom ind ned nu. Hvad vil det hus der? Kom ind dernede på enden af vejen. Ja, det er godt. Det kan være, han er oppe over bygningen der også. Ja. Der er også nogen bagved os nu. Ja, okay. Ja, fuck. Der var en der. Hvor? Nå, det er bare fordi, at man kan have døren i stedet for åbenbart. Nå. Okay. Sig mig gang. Har du taget, tog du den ene, eller hvad? Gjorde vi? Nej, nej. Hvad fanden? Det er fordi, den ligger her. Kommer du lige at tage den der? Bil. Ja.
sidder fast. Stop, vi foran. Du tror vi med det hele. Du er ligeglad. Åh, oh, bagved. Ja. Han, oh, han droppede derop. Her skal vi ikke være så. Mm. 23 meter. 34 meter væk fra os. 32 mod west. 24. Tættere, tættere på. 23, han kom her. Jeg tror, han sidder lige inde i huset derinde, hvor vi kom fra. Ja. Og nu løber han anden vej. Nu kan jeg ikke se ham mere. Og på taget derovre. Ja. Nok lige købe en fri, tror du ikke? Det er derfor. Jo. Møj svin. Lastbil. Truck. Han kører ligesom dig, kan jeg høre. Hvad mener du egentlig med det? Tænker vi, vi kører den lige lidt safe, og så gemmer vi os bare hen. Ja. Jeg har taget en klods af slags, skulle lige huske på også. Ja. Hvad fanden det nu er. Ja. Jeg er tæt på. Ja, men ikke på heartbeat. Han er der nu. Ja, nu har jeg. Han kommer nu. Skide godt, team wipe. Og du fik kældet dit dumme svin. Åh, sgu. Pas på, der kommer nogen bagfra nu, Benny. Jeg ikke se nu. Jamen, de har lige stillet en truck. Ja, det måske ikke alligevel. Åh, oh. Jo. Oh. 31 meter væk. Lige frem. Tror jeg. Ja, der er en igen. Han så mig, tror jeg. Skyd efter nogen. Cluster strike. Jeg satser. Okay, satset! Team wipe. Oh, crap. Skide godt, Benny. Hey, der var en, der blev revived. Er du med? Nej, det var dig. Hvor fanden blev det revive hen? Masser af body armor her, Benny. Skal der nogen på os her? God idé. Det var en gasmask. Så ikke det? Så er der en, der har købt nogen fri nu, tror jeg. Der er her! Der var en gasmask, Benny. Nå, du tager den? Nej. Shit. Skifte våben i stedet for, så det er lidt hardt af. Der er en gasmask her. Pæk den ikke. Nå, jeg er human shield. Det var med svin. Oi, ups. Tænker jeg sidder bare lige her og fabber lidt. Kommer med sammen nu, Kassen. Ja, vi er godt. Vi er bare ekstremt udsat her. Ja.
Lad nu være med den fucking gasmask. Jo, lige frem, lige frem. Derovre. Gasmask, fuck mig eller noget. Fed, jeg kan ikke se noget som helst. Nå, der er lege med ham. Ja, det går nok. Lad os gå op og tage dem. Og bliv her. En 30 meter lige frem. Fint nok. Hvad skyder vi efter? Lige der på tappen. Og I hørte ham? Ja. To endnu. Er du med? Ja. Der kommer ned i faldskærmen. Hvordan kommer vi op her, Chris? Her. Han er derinde. Hvorhenne? Neden os. Sådan. Chris, vi er gode. Pissegodt, Benny. To gange duer ved dig. Ja. Det er kendt mest, er der væk, eller han lukker af, når vi endelig vender. Jeg tror faktisk lige, han hoppede af. Jeg kan kun se, der er to... dumme svin. To på. Mange kills fik du? Det ved jeg ikke. Jeg ser lige sådan en cutscene med en pissefed soldat og en noob, der sidder i en helikopter. Hvorfor kan du da selv noob? Det kan jeg ikke. Jeg ved slet ikke, hvor mange jeg fik. Jeg har ingen idé om, hvor mange jeg fik der. Jeg har min normalt. Jeg har 3. Og kun 9 mere. Nej, 8 mere. Ja. Men det gik godt. Ja, det var en god runde. Det var en god runde, det der. Nej, han er der sgu stadigvæk. Det er Lærke, der hopper i dag. What the... Ah. Dumme svin. Nå, var det nu, vi skulle stoppe så, eller hvad? Nå, den kører jeg sig selv videre. Nå, nej, fint, fint. Så lader vi den ikke, så forstyrrer vi den ikke i det. Ja, det kunne da være fedt langt lige at lave sådan to efter den anden. Det kunne da være sjovt, ja. Jeg har endnu ikke præsteret at lave en back-to-back. Træt, Benny. Skal du ud og cykle i morgen, eller? Jeg ved bare ikke lige, hvornår. Og jeg ved ikke lige, hvad jeg cykler på. Jeg vil have været cykle. Hverken Ruben eller... Nej. Hverken Søren eller...